Hvad siger du til det? Jamen, det er sgu dejligt at gå videre igen. Få lov til at spille i 2014. Det er sådan den følelse, vi står med. Fortæl, hvordan det gik i dag. Vi vinder jo 4-2, og det er jo egentlig... Det lyder rimelig overbevisende, synes jeg, men modstand, vi havde. Vi havde meget respekt for min kamp. Vi var faktisk ikke... Altså, vi var sådan lidt nervøse for, at vi faktisk ville gå ind og tabe. Men hvordan kan det være? Fordi vi havde hørt, at de havde et par gode spillere og sådan noget. Første halvleg var ikke det var ikke lige så godt for os, synes vi. Vi var ikke vores træner var ikke helt tilfreds i halvlegen. Så kom vi ud til anden halvleg med helt anden energi, og så kører vi dem egentlig bare over. Og hvad er det for nogle ting, der gør, at I kan køre dem over? Vi begynder at løbe mere. Vi begynder at løbe meget mere for både på kanterne og central midt. Så spiller mere kvikt. Tænker også lidt mere om, hvad vi gør. Men hvorfor gør I ikke det i første halvleg? Altså, I har prøvet det her før? Ja, jeg kan ikke rigtig finde svar på det. Jeg tror simpelthen, det var fordi, de var bedre i første halvleg. Altså, de stressede lidt. Så det vil sige, altså, kan man så sige, at de et eller andet sted har fundet den... Fandt de bare lidt af den melodi, der skal til, hvis man skal presse jer? Er det det, du siger? Eller var det, fordi I var dårlige? Det var, fordi I var dårlige. Jeg skal rigtig meget til. Men de spillede godt? Ja, det gør de. De var rigtig gode. Er det det bedste hold, I har mødt i år? Ja, uden tvivl. Altså, helt uden. Så stor cadeau til dem også? Ja, ikke så. Hvad med dig selv i dag? Hvordan synes du, det gik? Jeg løb lidt mere defensivt, end jeg plejer. Ellers synes jeg faktisk, det gik okay. Mine indlæg, de var skåret i dag, han sagt. Jeg kunne ikke rigtig få dem til at... Altså, jeg kunne ramme lige der, hvor jeg skulle i dag. Men ellers synes jeg, spiller en god kamp. Var du nervøs? Nej. Var I overlegne? Ja. Altså, men ikke kun bedre, men var I også sådan, altså oppe i hovedet? Ja, det tror jeg. Som lidt overlegne, og tænker, nå, vi skal nok klare det her. Ja, det tror jeg. Vi er jo mesterne, eller hvad? Ja. Jeg tror, det er sådan lidt, vi tænker nogle af os. Er I har et ben i finalen allerede, tænker jeg da? Nej. For Morten er ude efter jer i pausen. Ja, jeg vil ikke sige, at vi har et ben i finalen nu. Men jeg vil sige, at det var et skridt på vejen. Et meget stort skridt på vejen. Jeg tror godt, vi kan tage finalen. Prøv at sammenligne det her hold med det, der var sidste år.